Og det var da sødt og galt, at tage min kæledreng på og noget nyt tøj på. Det har nok gjort, mens han har slået mig ud. Jeg blev slået ned i går. Jeg var ude og hente de her papirer over huset, fordi han ville åbenbart eje det her, og det ville jeg simpelthen ikke være med til. Og det forvalgte jeg simpelthen at hente det. Og så det skulle jeg, men det har han åbenbart fundet ud af, det er mig, der har gjort det. Jeg godt, jeg har min søn, der skal overtage det her, hvis jeg dør. Det ved ikke han selvfølgelig ikke noget om. Han ligner mig fuldstændig på, ikke jeg gør næsten. Så. Nej, du får det ikke. Jeg har kastret, jeg har brændt det. Du får det ikke. Nej. Nå, så du kan være troldmand. Det var da dejligt fantastisk. Ja, du kan komme på den fineste skole på troldmanden og heksekunsten i hele min skole. Så det vil du meget gerne. Det lyder fantastisk. Men faktisk, så vil jeg ikke have flere troldmand, så derfor vil jeg sende dig tilbage til, når der kan du blive for evigt. Hvor jeg vil tage magten over hele verden og styre den med min tryllestav. Og sådan skal det bare alt som være. Så folk sig farvel til dig selv. Jamen, sådan har jeg fået den fra. Ja. Jeg synes, jeg kan se landsbyer gå lige derover. Ja, jeg tror, jeg blev viking. Jeg tror, at nogen har tryllet mig hertil, så jeg kunne blive viking. Jeg går lige over til landsbyen. Halløj! Ja. Jeg får lov til at komme med ind, så nu sætter jeg mig bare ned her som gæst. Det bliver da helt dejligt. Ja. Jeg synes også, kongen kommer på hit. Vi vinker lige til kongen. Hej. Hej, jeg er kongen. Styrer det her land. Hej. Jeg må hellere komme ud og finde min tryllestav, så jeg kan komme hjem, og så se, om jeg kan få stoppet den her underlønne mand her. Ja. Så det må vi hellere komme til. Tak for jeres dejlige hygge, men i morgen der må jeg hellere lede efter min tryllestav. Den må være tabt et eller andet sted derude, så det må jeg lige kigge. Og nu tror jeg, vil ikke mig til sove.
Så kan han sgu lære det, så kan han blive der. Og så kan jeg styre, jeg vil ikke have flere år, så kan jeg styre det. Og har jeg den ondeste, der findes person, der findes. Nå, her var min tullestav. Fantastisk. Så må jeg hellere komme hjem. Så jeg kan huske, det er jo så lang tid, når jeg går kun på skolen, så er det lige med at huske den. Men jeg ved jo, hvem skurken er. Så ham må jeg have lige for orden. Men nu tuller jeg mig hjem. Fra den her verden, fra den her tid, rejser jeg nu frem i tiden til min tid. Og så er jeg vist hjemme. Fantastisk. Dejligt at være hjemme. Nu må jeg ellers få stoppet den her mand, som blev ved med at ødelægge det. Yeah. Jeg vil gerne have svar på, hvorfor han har dræbt min familie. Ja, de er godt nok. Men der kommer han sgu. Nå, så mødes vi bare. Dig, som dræbte hele min familie. Og hvorfor var det lige præcis, du gjorde det? Jeg dræbte faktisk mine forældre, fordi de havde fået en søn. Og den søn var jo dig. Derfor var jeg nødt til at slå dem ihjel. Men uheldigvis havde de gemt dig, så jeg kunne faktisk ikke finde dig. Men nu har jeg jo sammen for at slå dig ihjel. Og det var tro, du fandt tryllestaven. Den havde jeg godt nok ikke lige tænkt, at du havde den med. Den havde jeg godt nok tænkt, at jeg skulle beholde. Ja, vi kan gå sammen, tage en duet sammen. Og det vil være mig en stor fornøjelse. Så lad os starte duellen. Det vil jeg. Nej, nej, nej.